Okay, lad os lige være ærlige et øjeblik. Du kender det alle sammen. Den her konstante, næsten overvældende strøm af information. Du har rapporter, du har artikler, du har møderreferater. Det føles som om det aldrig stopper. Men hvad nu, hvis du kunne tage den der brandslange af data og forvandle den til en klar og brugbar strøm af indsigt? I dag skal vi kigge på et værktøj, der påstår, at det kan gøre lige præcis det. Og når jeg taler om den der følelse, den der fuldstændig overvældende følelse af digital kaos, jamen virker det her så ikke bare en lille smule for bekendt? Du kender det godt. Den der 1 million faner, der bare står og glor på dig. Mapperne, der er proppet til bristepunktet med pdf'er, du nok skal få læst en skønne dag. Og noter, der ligger spredt ud over det hele. Du ved, at svarene, du har brug for, findes et sted derinde. Men at finde dem, det kan føles fuldstændig umuligt. Men, og her bliver det spændende, der er altså en ny måde at få styr på alt det, der betyder noget. Det hedder Notebook LM, og det er allerede i gang med at skabe ret seriøse bølger. Og vi taler altså ikke bare om en eller anden ny smart app. Nej. Vi taler om priser fra giganter som Time og Webis, og over 100.000 organisationer bruger det allerede. Så det her er ikke bare endnu en app. Det er et reelt skift i, hvordan vi kan arbejde med vores egen information. Okay, så hvad er det her for en størrelse? Altså den allerbedste måde at tænke på det er nok som en slags partner for din hjerne. Okay, og nu kommer vi til det allervigtigste. Så spids lige ører. Notebook LM er en AI-forskningspartner. Men, og det er et kæmpestort men, den er funderet udelukkende i den information, som du giver den. Altså dine dokumenter, dine noter, dine data. Det betyder, at hvert eneste svar, den kommer med, stammer direkte fra dine egne betroede kilder. Det giver en grad af nøjagtighed og gennemsigtighed, som du rent faktisk skal stole på. Super. Så det var lidt om, hvad det er. Men ærligt talt, det er jo i, hvordan man bruger det, at det for alvor bliver, ret vildt faktisk. Så lad os lige hoppe ned i et par helt konkrete eksempler, der viser, hvordan du kan gå fra at føle dig totalt overvældet til at have fuldstændig styr på det. Prøv lige at forestille dig det her. En gigantisk, super tæt forskningsrapport lander på dit skrivebord. Du ved, at de indsigter, du skal bruge til det store strategimøde, ligger gemt et sted på de her 50 sider, men du har kun en time. Kender du den situation? Med Notebook LM uploader du simpelthen bare rapporten og begynder at stille spørgsmål. På et splitsekund kan den strikke et briefingdokument sammen, en FAQ, et hurtigt resume, lige hvad du har brug for. Du springer direkte til guldet, uden at skulle læse hver eneste linje. Og her er en anden klassiker. Du er projektleder, ikke sandt? Og lige pludselig så er du blevet den personlige informationsflaskehals for hele holdet. Hver eneste person på dit team kommer til dig med selv det mindste lille spørgsmål, og det trækker jo tempoet ud af det hele. Løsningen? Jamen, du opretter simpelthen en delt projektnotesbog. Upload det hele, mødereferater, projektdokumenter, kundefeedback, og pludselig kan hele teamet få øjeblikkelige og konsistente svar. Det bliver den der ene sandhedskilde, der holder alle på samme side. For vi har jo alle sammen travlt, ikke? Konstant på farten. Du vil gerne holde dig opdateret på de nyeste tendenser i branchen eller de seneste brugerundersøgelser. Men at finde tiden til rent faktisk at sætte sig ned og læse, det føles som den vildeste luksus. Her er fleksibiliteten simpelthen genial. Notebook LM kan tage dine kilder og lave dem om til en lydoversigt. Seriøst, det er ligesom at have din helt egen personlige podcast, der opsummerer dine vigtigste dokumenter, klar til pendlerturen eller en tur i fitness. Men her er pointen. Notebook LM gør altså meget mere end bare at, opsummere eller svare på spørgsmål. Det kan rent faktisk transformere dit indhold og hjælpe dig med at se dine egne idéer i et helt nyt lys. Lad os se, hvordan det bygger videre. Og det er her, det begynder at blive, næsten magisk. Langt ud over bare en simpel opsummering. Forestil dig, at Notebook LM tager et helt almindeligt lineært dokument og forvandler det til et interaktivt mindmap. Du læser ikke bare tekst længere, du visualiserer forbindelserne. Og pludselig opdager du måske en sammenhæng mellem kundefeedback fra første kvartal og en teknisk rapport fra udviklingsafdelingen. En indsigt, du aldrig nogensinde ville have opdaget ved bare at læse mere for sig. Men det stopper slet ikke der. Forestil dig at kunne omdanne din research til en videooversigt med speak. Notebook LM scanner dine kilder, finder de vigtigste billeder og stærke citater og syr det hele sammen for dig. Og husk de der lydoversigter, vi talte om. Jamen dem kan du fuldstændig skræddersy. Måske har du brug for et dybdegående kig på et enkelt emne, eller måske vil du høre en kritisk gennemgang af en artikel, eller en dag en iscenesat debat, der udforsker alle sider af en sag. Du vælger simpelthen bare det format, der giver dig den dybeste forståelse.
Så alt det her, det peger jo i én bestemt retning. Vi er på vej væk fra bare at jonglere med information. Og hen imod at skabe reel indsigt. Og det går lynhurtigt, for det her er jo i virkeligheden, hvad fremtiden handler om. Ikke bare at finde data, men at gøre vejen til den der dybe, meningsfulde forståelse meget, meget kortere. For når du har sådan et stærkt værktøj ved din side, går det op for dig, at det faktisk handler om noget, der er meget større end bare at finde svar lidt hurtigere. Det handler om at lære at stille bedre spørgsmål. Når alt det opslidende arbejde, opsummeringen, syntesen bliver klaret for dig, så frigør det din hjerne. Du kan endelig begynde at tænke mere kritisk, mere kreativt og spørge hvorfor og hvad nu hvis, på et niveau, du slet ikke havde båndbredde til før. Så jeg vil egentlig bare efterlade dig med den her tanke. Hvis du havde en partner for din hjerne, der kunne organisere, analysere og fuldstændig transformere al den information, der virkelig betyder noget for dig, hvilke store, vilde idéer vil du så kunne låse op for?